Hej. Vi har valgt at have om aluminium. Aluminium er et grundstof med atomnummeret 13, og dermed så er det også placeret i det periodiske systems 13. gruppe med atomtegnet Al. Aluminium blev opdaget i 1825 af en kendt fysiker, som hedder H.C. Ørsted, og det har en lav massefylde på cirka en tredjedel af det, der findes i jernmetallet. Og det er billige metaller, og derfor er det meget anvendt og bruges f.eks. til at lave dåser. Ja. En kendt forbindelse er aluminiumoxid, Al2O3. Det er et stabilt stof med et smeltepunkt på 2050 grader. Aluminiumoxid kan findes i naturen, hvor det har mange navne efter hvor rent det er. Det naturlige stof kaldes for korundet. I mikrokrystallinsk form hedder det smergel, og som ædelsten hedder det safir eller rubin. Industrielt bliver der dannet rubiner ved at sætte lidt krom-3-oxid til aluminiumoxid. Kryolit blev tidligere brugt meget i udvindingen af aluminium. Mineralet er dog forholdsvis sjældent forekommende i naturen, og det er i dag bauxit, der er mere hyppigt brugt i udvindingsprocessen. Den kemiske betegnelse for kryolit er natriumhexafluoroaluminat, og formlen er Na3AlF6. Kryolit er en halogenforbindelse, da en halogen indgår i formlen. Og hvad det anvendes til? Aluminium det anvendes blandt andet til sodavandsdåser og foliebakker, og det er meget genanvendeligt, så derfor fordi det kan omsmeltes til forskellige ting. Og for at omsmelte så kræver det en varme på, eller aluminium har et smeltepunkt på 660 grader. Og hvor man blandt andet finder aluminium i dag, det er som sagt fra dåser til smykker, cykler og rør, og til at føre elektricitet igennem, og så kan det også bruges til iPhones og computere. Størstedelen af al aluminium får vi fra bjergarten bauxit. Det er ca. 48-65%. Det bliver udvundet ved en kemisk reaktion, der omdanner bauxit til aluminiumoxid, og derefter ved hjælp af elektrolyse bliver det omdannet til ren aluminium. Aluminium er det, man kan kalde et supermetal. Det bliver ofte brugt til madbeholdere og vandbeholdere, og dermed ikke skadeligt, er et ikke skadeligt metal. Det kan også genvendes så meget du vil. Du smelter det bare om, og så har du et nyt produkt, som holder lige så godt som før. Det eneste ved aluminium, der kan skade miljøet, er selve omsmeltningsprocessen, da man skal bruge høj varme til at smelte det, og den høje varme danner selvfølgelig en masse CO2.